Monti er en stor, rolig bydel i Rom. Den er delt op af vejen Cavour, som er hovedvejen, som strækker sig fra Termini til Colosseum. Bag den larmende gade, hvor der færdes mange turister, folk på vej fra og til arbejde, samt masser af støj fra biler og taxier, ligger der små, hyggelige sidegader med antikke butikker og moderne tøjforretninger. Når man nærmer sig Monti, ebber graffitien ud, og det hele ser lysere, lettere og mere indbydende ud. Der ses stejle blomsterbelagte gader, huse i gyldne farver og med farvede skodder og grønne klatreplanter, der snor sig op af facaderne mellem de små forretninger, caféer og restauranter. Førhen var Monti de fattiges kvarter. Det var et arbejderkvarter nord for Colosseum, hvor det ikke var helt ufarligt at færdes. Her holdt de lyssky til, og der var rigtig mange bordeller. Men i de senere år har de mange nye beboere, forretningsdrivende, langsomt ændret kvarterets karakter. De hyggelige rammer var der dengang, men er efter nærsom renovering, hvor alles interesse var at bevare Monti som en by i byen med små værksteder, virksomheder og små forretninger, både for den lille slagter, men også for modeforretninger, caféer og restauranter. Det er som en landsby, hvor velhavende udlændinge fra andre europæiske lande har slået sig ned, og sammen med romerne åbnet forretninger og genskabt det autentiske Rom, eller måske bare drømmen om det. De her mennesker, der bor i Monti, det er, hvis nu vi kigger på den Minerva-model, så ligger menneskerne i Monti inde under det grønne og blå segment, som er det idealistiske og moderne menneske, som går op i sundhed og økologi. Men de her mennesker, de er også meget karrierebevidste. Vi var der for eksempel lige i frokosttiden, hvor man også kunne se mange mænd gå i jakkesæt, hvilket jo kendetegner, at de måske har et lidt bedre job, hvor man så går i jakkesæt. Derved er de også karrierebevidste. Vi så for eksempel også en mand komme gående ved siden af sin far, formoder vi, og en lidt ældre mand. Og det passer også meget godt med, at man her i den her italienske idyl, det med, at man sådan ikke flytter hjem, det med, at man ikke flytter hjemmefra, men bor lang tid hjemme. Selve bydelen Monti er blevet meget moderne med tiden, men nogle af de her mennesker er stadig traditionelle. Menneskerne, de er meget venlige og imødekommende, hvor vi for eksempel gik ind i en chokoladebutik og fik så lov til at smage på noget chokolade. Der er rigtig mange hyggelige restauranter med søde og venlige tjenere. For eksempel var der også et område, hvor studerende sad og hyggede sig, og selvfølgelig studerede de også. Der er ikke meget turisme i Monti, men der er stadig en del, der kommer for at se området. Der er mange hyggelige områder, som folk kommer for at se, og det hyggeligste Monti er helt klart det autentiske. Der er mange små spisesteder og lokale butikker, som man kan se på. I området ligger Colosseum, og der er mange turister samt gadesælgere, der prøver at sælge der en masse skammer. Colosseum er helt klart det mest turistede område i Monti. Når man kommer længere ind i de små gader, finder man mange lokale og hyggelige samlingssteder, og det er også det, Monti er kendt for. I Monti er der mange små caféer og restauranter. Der lå også et par få hoteller, men det var kun 3 og 4 stjernede, men de så ekstremt luksuriøse ud. Man kan sammenligne Monti med Østerbro, der er meget roligt og fredeligt og plads til at nyde roen og de rene omgivelser. Vi tror ikke, turisten har fået øjnene op for, hvor hyggeligt Monti egentlig er, og de små italienske gader, men en ting er sikkert. Bydelen vil ikke være det samme, hvis der kom mange turister til stedet.